fuck din bil. Se hvad du har gjort, de fucking dansker. Hvad laver du, man? Fuck dig så, man! Hvorfor kommer du hos jer? Er du okay? Ja, det tror jeg. Er du okay? Skal vi på hospital? Nej, det går nok. Hvor skulle du hen? I skole. Jeg kører dig. Det må du gerne. Og de lever lykkeligt til deres dages ende. Så husk, tal ordentligt. Det koster ikke en skid. Fuck, jeg skal skide, jeg skrider.